Velkommen. Mit ur, som ikke jeg helt har skjønt, hvordan det fungerer, det er sådan en smartwatch, det har jeg ikke lært, men jeg kan se tiden nogle gange, og det siger den ret dårligt. Så velkommen til den tredje markering for Palæstina i Mandal. Vi har sådan et skilt her, hvor der er et vipsnummer, så der kan vipse til Norsk Folkehjælp sit arbejde i Gaza. Så det får der jo bare at gøre alt der vil. Vi har lidt forskellige appeller i dag. Vi har nogle samarbejdsorganisationer, for jeg hedder Vips forresten, og jeg er fra den organisation, der hedder Stækket Videre, som er vældig liten, men vi gør lidt forskellige ting. De andre samarbejdsorganisationer er Norsk Folkehjælp og Red Barna og Fagforbundet, som alle støtter op om dette, og selvfølgelig Palæstina-komiteen og de andre. Barna, de er fremtiden. Jeg så et interview her i denne uke, som var, med ham Mehdi Hassan og Bassem Youssef. Og de to, diskuterede lidt forskellige ting. Men en af tingene, de pratede om, var forventninger. Og jeg har hørt dette blive sagt fra andre, hvor de siger sådan, brune forældre, de vil barne deres børn. Man skal ikke bare være sådan journalist eller komiker, som de to jo er henholdsvis journalister og komikere, men det er jo ikke nyttigt, så deres mamma er lidt skuffet over dem, fordi de liksom ønsker det her nytte. Og det, jeg tænkte på det, når palæstinensere er jo vældig godt uddannet. De har vældig mange uddannelsesinstitutioner, og de værdisætter denne uddannelsen. Og når vi hører barn, som bliver interviewet, så fortæller de gerne om deres drømme. Hvad vil jeg, når jeg bliver stor? Og så er det ofte læger, eller advokater, og lærere og ingeniører. Det er ting, som er til nytte for deres samfund. Og så ser man i øjnene deres, hvor lei sig de er over, at alle skoler og universiteter er bombet, så ikke de kan få den drømmeprofession, de har tænkt sig. Israel, de ødelægger civil infrastruktur systematisk. Israel dræber barna, og de dræber deres håb og deres drømme og fremtiden for Palæstina. Først ud i appeller er Hilde fra Red Barna. Tusind tak, og det er så vigtigt, det du tog op, når det med boykot Israel. Det er så vigtigt, at vi husker det. At vi trænger faktisk ikke købe produkter fra Zara eller Starbucks. For jeg skal bare sige det, når nu det blev bragt op. Så er det et af mine, jeg havde gået og tænkt, hvem kan jeg få til at sige nu om at boykotte? Så det var så fint, at du gjorde det, uden at jeg havde bedt dig. Da alt dette startede, så var jeg lidt sådan, der gik et par måneder, før jeg skjønte det her med Starbucks, at det kanskje ikke var lurt at drikke noget kaffe derfra. Jeg havde ikke fået det med mig før, for jeg drikker aldrig Starbucks uansett, men så min søster og min bonusdatter, de er vældig glade i Starbucks. Så liksom rundt november, december, så skrev jeg sådan en melding til min bonusdatter og skrev, du, det her med Starbucks, for jeg ved, hun er glad i det, kanskje har du vurderet at boykotte? Og så fik jeg med det samme tilbage, hallo, det vidste jeg allerede i oktober, så det har jeg selvfølgelig gjort, fordi jeg er på TikTok. Jeg bare, okay, bra. Men det er godt, at vi liksom er nogen, der kommer med, uanset om det er for tidligt eller sent. Og vi er mange, som står sammen i fællesskab mod uret og for frihed og retfærdighed. Nogle er lidt skeptiske til at tale i mikrofon, men ikke alle heldigvis. Og nogle får desværre alt for mye plads til at argumentere for deres holdning om frygt og fremmedhat. Og når de får så mye plads til at sprede deres hat, så bliver der mindre plads til os andre, som vil snakke om menneskerettigheder og likeværd. Men når vi samles her, så er det mig, der bestemmer. Så det er bare alle de gode kræfter, som får lov at prate i mikrofonen i dag. Mig et lille tankeeksperiment. Når nu dere ved, at jeg er fra Danmark og sådan, så tænkte jeg, hvis nu vi tænker, at Danmark igen invaderede og koloniserede Norge, for det har vi jo gjort, traditionen tro, så har vi gjort det før.
Hvad hvis vi gjorde det igen? Og sagde, jamen dette var jo Danmark før, ikke sandt? Hvad hvis vi drager op igen og siger, Norge, det er vores nu. Og så kommer Sverige, og så står Sverige lidt og tænker, tja, okay, dette var ikke noget grejt. Vi kan jo ikke have vores nabolande kriger mod hverandre. Hvad hvis nu, hvis det skete, jeg hopper lige tilbage, hvis det skete, at Danmark koloniserer Norge igen, så tænker jeg, at der sikkert er nogen her, der ville sige, at det blev fejl, og kanskje kæmpe de mod danskerne. Og Sverige der, hvis de bare sitter og ser på og siger, ja, men det er ikke noget grejt, det Danmark gør. Danmark bør ikke gøre dette. Og Sverige så i tillæg siger, at de lidelserne Norge har under danskerne, det er heller ikke noget grejt, og det fordømmer vi. Men vi kan godt sende de lidt penge, og sådan, så at Danmark kan købe lidt ekstra våben. Det går jo grejt. Og svenskerne, de også melder, at nu har de hjulpet alle svenskerne ud af Norge. Havde dere været fornøjet med det? Dere som vært om historien, så Danmark, vi var ikke så vældig greje med Norge, dengang vi okkuperede Norge. Vi sendte dårlig rotten kjøtt og lidt forskelligt sådan. Det var lidt flaut da nå, men sådan var det. Men hvis Sverige gjorde dette, og dere ikke synes, at det er okay, der ved dere jo også, hvor dere bør stå i denne situation. Fordi det at okkupere et andet land er fejl, uanset om vi engang i tiden var her. Det var en dansk konge, som startede eller grundlagde Kristiansand. Det var en dansk konge, den samme danske konge, som ordnede postgange og sådan forskelligt. Og hans svigersøn, eller noget sådan, han skrev grundloven på dansk. Så sådan 17. maj, når vi fejrer, så fejrer vi en grundlov, vi nok er skrevet på dansk. Og det er fordi, at Norge var koloniseret af Danmark. Bare så der er været der. Men vi har en lang historie her, men det at okkupere et andet land, fordi vi har en historie, det bliver fejl. Det er helt fejl. Og veterandagen. Så det er på onsdag, og den dagen bruger vi til at takke soldater og veteranerne for den friheden, de har hjulpet med at skaffe. Så vi er mange, som egentlig er imod den krig. Vi synes, krig er så nytteløst. Vi vil hellere prate, gerne i mikrofon. Men når alle har sagt sit, eller ingen vil sige noget, så bliver der sådan indimellem en krig. Og det er trist, og det er forfærdeligt, og det er horribelt. Og det går hver gang går det mest ud over barn og kvinder. Og på frigjøringsdagen, så siger vi tak til de, som har kæmpet. Fordi hvad er vi uden frihed? Hvem er vi, hvis ikke vi kan vælge vores uddannelse, vores tøj, den vi elsker, og maten vi spiser? Hvem er vi uden frihed? Frihedsforkæmpere og menneskerettighedsaktivister kommer i alle størrelser og farver.